Føj for satan. Jeg har ikke en eneste tatovering. Okay, jeg heller ikke. Ej, har du det stående på din arm? Har vi her. Are you ready? Tatoveringer. Woohoo! Wow. Okay. Altså... Hvad tænker vi her? Jeg elsker jo tatoveringer. Ja, du har også ret mange selv. Jeg har nemlig nogen. Så det ville være hvis jeg sagde, fy for satan. Er det den perfekte mand for dig, eller? Det er sjovt, fordi at i den her generation-agtigt, som vi befinder os i nu, der er det jo blevet tatoveringer er bare the shit, og man kan nærmest ikke få nok. Og har lagt mærke til, at pigerne har bare små hjerter, små stjerner, der står mor, og der er evighedstegn, og der er pisselort. Og jeg lidt for meget. Det er så grimt. Jeg synes egentlig, sådan sleeves kan godt være meget pænt til piger. Også sådan lidt, jeg synes, det er rigtig fedt, når de har dem på. Altså, på låret. På låret. Her. På låret. Ja. Hvorfor? Fordi så er det sådan lidt mysterious. Man ser det kun om sommeren og sådan. Ja, lige præcis. Det er nok det. Altså, man skal ikke have sleeve eller noget som helst med kvinden. Nej. Så er det sådan små, enkelte, feminine. Og så alligevel jo. Altså, nogle kvinder kan jo godt bære det. Ja, men tænk, hvor meget pænere det vil være uden. Jeg synes, det er fedt på nogle mennesker, men man skal lidt være en type på det. Synes du, at det klæder mig? Ja, jeg synes, det klæder dig. Du er typen. Er det? Altså, det, jeg lægger mest mærke til, det er jo det her show, der foregår hernede. Nå, okay. Så det er bedre end tatoveringer. Har du nogen? Ja. Hvorhenne? På Du skal se, hvad der står. Du skal læse det. Hvad det er, quote, eller? Du skal læse det højt. Ej. Har du det stående på din arm? Det kan du da se. Hvad står der, Michael? Det kan jeg ikke sige. Der står slowly. Der er en rigtig god historie. Ja, må jeg høre den? Det er, at jeg har fået den, fordi min far har den. Mm. Okay, hvis jeg nu skulle sige, hvad for en tatovering du skulle have, ikke? Hvad skal jeg så have? Jeg tror, du skulle have et sådan statement. Åh, Gud. Det skulle du, her meget sådan noget med. Okay. I don't do fashion. I am fashion. Ej, stop. Ja! Stop. Tilbage på sporet. Ja. Er det do eller don't? Til mænd, jeg kan godt lide det, men det skal ikke være så meget in your face. Tatoveringer er en don't, hvis at du var fuld. Men man kan selvfølgelig godt få lavet noget nice, selvom man er fuld. Nej. Kan man ikke det? Nej, fordi så bliver man overmodig. Jeg siger, du kan bare blive ved. Ja, okay, jeg det har meget, jeg har meget mere arm. Og så lige pludselig en dag, så har du ikke mere arm. Ja. Og så bliver din mor sur. Er det do's, eller er det et don'ts? Nok et do for mænd, men ikke for piger. Med sådan noget, du ved, sleeves. Nej. Don't for mig. Hvad vil du sige? Jamen, det er også en don't, ellers så havde vi jo begge to haft. Ja, det er en fugl. Kan man se det? Du må godt spille. Det kan jeg ikke. Du er godt klar, at vi bliver upopulære blandt størstedelen af Danmarks befolkning, når de ser det her. Jo, men det er fordi, de er proletar. Nej. Det er helt hårdt. Okay. Whip it. Det var sådan. Prøv lige at se ham, mand. Jeg skulle da være syg.